kun plads til god dag. Ikke hæng fast i sofaen, vaste mona af med et frisk kanonslag. Står K på det inderste plus, jeg finder hjem, hvis jeg finder hvad mye. Det ringer på, ringer på, ringer på, ringer på, ringer på, ringer på. Jeg vil ønske, at jeg havde skrevet Emil fra Suspekt, altså Augier eller Klamfyrs vers på nummeret Tatovering fra vores album. Det bliver sådan en narcissistisk ting, men han siger noget i stil med fransk ost på rullebord, dyr rosé, fuld tenor, hulebord, gal om natten, uden fuglebord, en hund uden snor, jeg vil shit, du en hundelort. Og jeg synes, at han indkapsler bare den der psykose, som jeg selv befinder mig i 92% af min vågne tid. Og jeg synes, han er en fantastisk tekstforfatter. Tekstforfatter lyder så grimt, synes jeg. Det lyder så voksen på en kedelig måde. Men han har den der fandelig voldske tilgang til at skrive, som jeg synes er meget inspirerende. Jeg er ikke sådan en særlig stolt type, men hvis jeg skulle vælge én ting, så må det være andet vers på Du har aldrig savnet nogen fra det nye album nu. Det lyder sådan her. Varm bånd, vi tilbage i barndommen. Alle de vil have det godt, bare kom. Vi mødtes på en bar, nogen gør det bare sådan. Nogle folk får fingre, nogle folk tager hånden. Hun sagde, det var kærligt ment, men hun mente det ikke. Dumme folk laver dumme ting, se som lidt. Gennem byen med mig selv og det sorte flag. Jeg er kommet for at tage dig ud, tage dine ord tilbage. Sikke en masse ord. Jagten på de sikre ting, sikke noget lort. Jeg gider ikke at gøre det, hvis det ikke er noget stort. Så jeg gjorde det, og nu ligger jeg på jorden. Måske var det rigtigt, det de sagde. Man kan ikke binde sig, uden at være bindegal. Men du kan ikke engang se, hvad der sker, når der er lykke foran næsen. Man, jeg står lige her. Jeg synes, det taler lidt til sådan den der grundfølelse, der er i musikbranchen og i det kreative miljø i det hele taget, i hvert fald i København, som jeg oplever det. Der er en barnlig jagt på respekt, på kærlighed, på det der varme knus fra mor, hvor jeg ser folk omkring mig ligesom jagte varme, jagte anerkendelse, og det synes jeg, at jeg prøver sådan at reflektere lidt over på i det her vers. Jeg bliver ved med at vende tilbage til nummeret helt alene med Suspekt. Jeg synes, det er det bedste danske hiphop-nummer, eller det bedste danske musiknummer nogensinde. Det er sådan, har jeg det. Og især Andreas Bajdés vers, måden han indleder sit vers på, hvor han siger, de snakker om at dele, de snakker om den sidste plade, de snakker om det hele. Jeg snakker også en del, men taler ikke fucking lort. Bakker mit ord op, selvgjort, velgjort. Synes jeg, det er fedt. Det er også en både en LOC-reference med selvgjort og en Marwan-reference. Og det skaber bare en følelse i mig, altså hele det der med, hvad er det, der sker ude omkring, kontra hvordan jeg har det. Jeg tror, at de problemstillinger, man står med, det er tit ens egne følelser i samspil med sådan den tætte omverden. Og ens igen jagt på anerkendelse eller på at blive hørt i verden. Og jeg synes, at Andreas rammer den helt rent. Han ligesom rammer mig i det, og jeg synes, at jeg synes, altså generelt så synes jeg, at han rammer noget essentielt, som jeg kan bruge til noget